Godt, jeg vil nu vise, hvordan den her app, Commander Compass Lite, den virker. I skal selvfølgelig gå ind på App Store, som jeg er nu, og så kan I jo bare hente den. Den er gratis. Og det har jeg gjort, så jeg trykker bare på åben. Når man så kommer ind, så er der sådan en helt mørk skærm her. Eller mørk grøn skærm. Og vi skal lige have et kort frem, så hvis man lige dobbeltklikker bare på det grønne, så får man den her, så skal man bare trykke på Maps Off, så det selvfølgelig bliver til Maps On. Og så kan vi jo se, hvor vi er henne i verden. Og hvis man skulle være zoomet for langt ud, så zoomer man selvfølgelig bare lige ind, så vi kan se skolen her under os, eller på skærmen. Der er også en lille grøn pil, der viser, hvor henne vi er. Om lidt, eller når vi skal i gang med det her, og i løbet af dagen, så vil vi få nogle forskellige koordinater. Og dem kan man skrive ind i den her app. Hvis nogen af jer oplever oppe i øverste venstre hjørne, at man ligesom, der viser sådan et symbol, man skal bevæge telefonen i 8-tal, så skal I lige gøre det bare 10 sekunders tid, så forsvinder den. Men ellers, når man skal skrive et koordinat, et sted man gerne vil hen til, så klikker man på skærmen, og så kommer det der flag op. Der kommer flere symboler op med et flag nede i højre hjørne, og det trykker jeg lige på. Så går jeg ind på den, der hedder Manage Destinations, den øverste. Så vælger jeg New Destination. Og så skal jeg vælge den, der hedder Location. Så er det sådan, at jeg kan give mit koordinat et navn, og det kan jeg lige så godt gøre. For eksempel kunne det være Post 1. Så det skriver jeg her. Så scroller lidt ned, så står der latitude og longitude. Og den klikker jeg lige på den første her. Jeg sletter de tal, der står her. Og så skriver jeg det koordinat, jeg nu skal have skrevet ind. 55, punktum. 54, 82. I kan få nogle koordinater med to ekstra tal på, men det betyder ingenting. Dem skal I bare skrive ind. Jeg går ned på den næste. I kan godt se, at den laver koordinatet om til nogle andre tal, og med nogle gradetegn og sådan nogle ting, men det skal I ikke spekulere over. Det betyder ingenting. Og det er så det næste. Så trykker jeg OK. Jeg trykker Save. Og så kan I se, at jeg har fået den, der hedder Post 1. Og så trykker jeg så Done. Og nu kan jeg så bagefter gå tilbage på kortet og se, hvor Post 1 den er henne. Og som I kan se her, så ligger den lige op i den klynge, hvor vi har klasseværelser. Og I kan se, at jeg sidder nede på skolens lærerværelse. Så sådan her fungerer, og det er selvfølgelig klart, at når man begynder at bevæge sig, så er det, hvor der står U. Det flytter sig selvfølgelig, og så skal man selvfølgelig bevæge sig hen til nu, hvor der står Post 1. Så simpelt er det faktisk, det her. Så god fornøjelse med at lege med den her Commander Compass Lite.